du ikke lige give mig en is? Jo. Er jeg folk på havet? Ja, jeg har lige hørt den på radioen. Det ender altså med, at vi ikke kan komme af med fisken, hvis du skæver dig for meget. Jamen, det er da jer, der er noget galt med. I lader bare det hele gå, som det altid har gjort. Det duer ikke. Men det skal vi nu nok få gjort noget ved. Nå, det tror du. Jeg kan fandme ikke forstå, at den gamle finder sig i det. Eller I alle sammen gør det. Hvad snakker I om? Piger! Jakob siger, at han kan ikke lide piger. Hvad ville du da? I denne lille idylliske fiskerby, så at sige i dens hjerte, nemlig nede i havnen. Solen vælder ned over os og slår smut ude i havnebassinet, hvor kutterne ligger side ved side og blinker med deres hvide sejl. Det er et helt fantastisk syn, som de ligger der, mast ved mast og vugger blidt. Men det gærer under overfladen, der er stormvarsel i den klare luft. Vi har her omkring os samlet flere af byens stovte fiskere, skippere og mandskab mellem hinanden. Og bagefter har vi bedt fiskeeksportør Peter Halvorsen, som vil være lytterne bekendt fra tidligere lejligheder, om at udtale sig. Fiskeskipper Christian Thorup, hvad er det, I er utilfredse med? Det skulle da være en mærkelig fisker, om han var tilfreds. I vil til at sælge jeres fisk selv, har jeg forstået, i protest mod de lave priser, eksportørerne giver for fisken. Er der noget om snakken? Det er vel nærmest sådan en slags ønskedrømme. Ja, vi vil selvfølgelig gerne have så meget som muligt for vores fisk, men de andre skal jo også leve, ikke? De har jo også deres at kæmpe mod, ikke? Hvad siger I andre til den sag? Der har jo også været tale om strejke. Der er jo enkelte af de unge fiskere, der er lidt utålmodige. Men strejke, det kan vi sgu da leve af, da. Er de unge fiskere for utålmodige, Christian Thorup? Sætter de unødige lus i skinpelsen? Nå, nej, det er jo så meget sagt, men de er jo samtidig lidt overivrige, de unge mennesker, ikke? Er du overivrig, synes du? Ja, det ved jeg nu ikke. Det kommer der vel ikke andet end vrøvl ud af. Jeg har også hørt, at I skulle være utilfredse med losningen. Nå, det går sin vante gang, synes jeg. Du er altså ikke utilfreds, Christian Thorup? Nej, vi deles om det, som vi nu bedst kan, ikke? Her har vi en ung fisker, Kurt Vinderup, som har rejst en del af de spørgsmål, der diskuteres i øjeblikket. Han er en af de utålmodige. Du har jo også et par ting at sige, Kurt Vinderup. Ja, det er godt nok træls, man skal sige det hele selv. Men der er mange problemer i fiskeriet her på pladsen. Også andre steder, der skulle pilles ved. Men fiskerne skulle nødt til at holde sammen. De finder sig i det hele. Hvad for eksempel? Ja, både det ene og det andet. Det er som regel de andre, der løber med profitten. Ja, så går vi ind og sælger L375 ved port nummer 22. Ja, så er der 4 rødspiller. Må vi få en bud? Der er både 1 kroner 5, 8 herovre, 1 kroner 10, 12, 14, 1 kroner 16, 21, 21, 22. Det var en lille to. De snakker sgu sammen og bestemmer priserne før aktionen. Ja, kukker de så. Ja, der er 4 rødspiller. Må vi få en bud? Der er både 1 kroner 5, 8, 1 kroner 10, 12, 1 kroner 12, 18 kroner 18, 1 18, 20, 21. Det var halvårs. Ja, så var det ikke mere. Slut for i dag. Nå, i dag kan han sgu da 21 for de små rødspætter. I som lykkelig bare bliver af med. Ja, Kurt. Vi er måske nok i lommen på de folk. Men til gengæld er de i lommen for så mange andre. Ja.